Hej, jeg hedder Mathias og er fra Danmark, og jeg læser spansk hernede på niveau B2. Og det har været en virkelig fed oplevelse. Man møder rigtig mange spændende mennesker hernede, og der er virkelig meget plads til hver enkelt elev. Og lærerne de er virkelig sjove. Hvis du har lyst til at snakke om et eller andet emne, så suspenderer de undervisningen i et kvarter eller et eller andet for lige at snakke om det. Så man føler virkelig, at det ikke er så stramt, som det nogle gange kan føles i Danmark med vores skoler. Så det har været en virkelig fed oplevelse generelt. Så jeg vil helt klart foreslå, hvis man som dansker tænker, at jeg vil rigtig gerne læse videre med min spansk, så tag herned til Alicante. Det er en virkelig fed by. Man føler sig meget sikker, ligesom derhjemme. For eksempel, hvis du sammenligner det med Barcelona eller et eller andet, det er noget helt andet. Så det er helt klart en fed oplevelse. ¿En España? Matías, soy de Dinamarca y estoy estudiando español aquí. Llevo 3 meses estudiando español aquí y sí, ha sido una aventura de verdad y he encontrado a mucha gente, por ejemplo, mexicanos, coreanos, españoles, claro, y me gusta Alicante muchísimo, es una ciudad muy bonita y es una experiencia muy diferente que estudiarlo en mi país, en Dinamarca, porque aquí puedes practicar tu español todo el tiempo con mucha gente en las tiendas, en Mercadona y muchos lugares. Y es una diferencia muy buena, sí, me gusta muchísimo.